Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi gå rundt i en skov, og vi har en ven med, der hedder Magne. Hej. I kan lige se noget af skoven her. Og kan du se det der røde hus der? Der bor der måske en vand i. Nej, en mand i. Jeg kommer til at se vand. Nu skal vi gå igennem skoven. Og det bliver måske lidt gystigt, for vi har lige gjort det. Og lige lidt nøjeren. Ja, det er også lidt nøjeren. Ja. Det er mand med nøjer. Ej, det er nøjeren. Ja. Det er nøjeren. What the fuck? What the fuck? Det er fugl! Det er fugl! Der sidder fast. Det var fandme nøjeren. Det er fugl, der sidder fast. Det er fandme nøjer. Er det en til fugl? Fuck, der er mange fugle her. Hvis der kommer noget kølesæt, ikke også, så skrider jeg fandme. Der er noget kølesæt, der er et træ. Der er en bil. Er der? Ja, jeg så noget lys. Vi er snart ude, og I må ikke løbe. Så er en challenge. Det er heldigt. Hvis der kommer nogle skræmmende, så må vi stadig gå. Og hvis vi får 20 likes i den her video, så hælder vi en iskold vand ned under os. Og det bliver ret gystigt nu. Hvad fanden var det? Der er et blad fast i et træ. Lige midt i træet. Ej, det er nøjeren, det her. Ja. Ej, hvor er et klamt træ. What the fuck? Ej, det bliver nøjeren, det her. Den tager jeg lige med. What the fuck? Prøv lige at se. Først er det helt grønt, så bliver det lysegrøn. Nej. Prøv lige at se. Grønt, lysegrøn. What the fuck? De begge to er grønne sådan. Fuck, det er højt græs, mand. Du går til taekwondo, så du skal smadre det der græs. Okay. Og så herom er det hvidt. Ej, what the fuck. Se, det er hvidt. Grøn. What the? Jeg kan ikke prøve at komme over den der lille ting der. Jeg kan tænke. Ej, der er en fugl, der er blevet dræbt der. Det er nok min kat. Hun slæber en fugl med hende. Prøv at se. Fuck, nøj, mand. Jeg ser, om jeg kan finde en hjernen. Nå, det kan vi ikke. Nå, men det er fandme klamt. Det giver jo fucking ikke nogen mening. Det er heldigt, vi ikke har løbet endnu. Igennem den gyldne skov. Skal vi da? Og sådan jeg sagde, hvis den får 20 likes, så hælder vi en iskoldt vand ned under os. Jeg skal ikke have min strøg på. Jeg skal have badebukser. Og vi snakker hjem sådan. Husk at like, subscribe. Det er det samme. Og husk at skrive ned i kommentarerne, at vi skal lave nogle nye videoer. Hej hej!